Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på Den Danske Brumbe, altså min kanal. Velkommen til. Jeg har investeret i nogle lamper og udstyr, og her ved siden af mig, der står der et stativ, som jeg har planer om, at vi skal prøve at se, om vi ikke lige kan få sat det her apparatski på snelski puski. Ikke også ski? Tænkte jeg, det vil være en god idé, ski. Så jeg har som sagt en lampe her. Boop! Sådan der. Og den er noget, vi sætter deroppe på. Men først så skal vi lige have kørt den her. Sådan der, tænker jeg. Og så prøver vi lige at sætte den ned over. Og den går lige ned over, og det går bare rigtig godt. Og så skruer vi simpelthen den på der. Og så skal den her beauty dish, eller hvad det nu er for noget. Jeg aner ikke, hvad den hedder, den her. Så lad være med at hænge mig op på noget, hvis jeg ikke har forstand på, hvad jeg snakker om. Men den her trompettragt her, den skal lige af. Fordi vi har jo den her nede. Og den kan I selvfølgelig ikke se. Det er jeg godt klar over. Men det er den her, vi har hernede. Der er sådan en der. Og der er simpelthen sådan en her. Ja. Yeah. Ui, det ved den godt nok ikke. Inden det var også lidt besværligt, men den kom til sidst, for jeg vandt. Og så er det sådan set bare at få den her trukket stramt op, eller hvad man nu kalder det, ikke? Så det er jo bare at komme i gang. Og det er altså ikke besværligt. Det må jeg altid tilstå. Jeg synes, nogle af dem der på YouTube har snakket om, at det skulle være lidt besværligt. Og hvis det er lidt besværligt, så kan man fjerne noget af spændingen. Som du nok kan se, så er den ene side her ved at være godt spændt ud. Og for at gøre det nemt for de sidste her, så lige ved at trykke bare kanten her ned. Fordi så ligesom om, så presser det ikke så stort over på den anden side af, hvis du synes, at det skulle være voldsomt. Så jeg prøver det lige af for at se, om hvad ham den anden han snakkede om. Prøv ligesom at se, om det er rigtigt, det han siger. Jeg synes faktisk, det bliver mere besværligt. Jeg vil gerne have den her op i hånden. Jeg ved ikke, hvad jeg gjorde sidste gang. Men igen, jeg er heller ikke travlt. Vi kan altid timelapse det her derudad. Vi kan timelapse livet ud af den her. Sådan der. Og så ryger den her lige på. Så vi skal sørge for, at det her velcro her, det lukker ordentligt tæt. Altså, jeg vil våge påstå, at det her det er lavet til at skal lukke tæt efterfølgende. Og når du nu sætter den her ned, så skal du altid sørge for, at du sætter den på en pæn og ren overflade, og ikke bare ned på møgbeskidt gulv, fordi så bliver du ked af det til sidst. Fordi så er det ikke en ren og hvid lampe, du render rundt med, og så skifter den jo sådan set også kulør samtidig, hvis det er, at du regner med, at du kører 6500 Kelvin, ikke også? Det gør du så ikke, hvis du bliver ved med at svine den til på udvendig side. Så er jeg ved at være her. Jeg er lige ved at få det her velcro heromme bagved til at slutte tæt. Lad mig fortælle, at det vil være en smart idé at lade en af de her låger, eller en af de her velcrofætter her stå åben. Så man et eller andet sted bare kunne have hånden derinde. Det kommer til at gøre lidt ondt, men det er den bedste måde at styre den her lampe på, var der en, der sagde. Der er også en lynlås herovre i siden, hvor man lige kan gå ind. Jeg tænker lidt, at det måske var en måde. Der passer lige med en arm. Og så tager man ellers den her og kører op på der. Og drejer over. Og så trækker man armen ud igen. Uden at være sikker i min sag, så kunne det jo eventuelt være det, man skulle bruge den til. Jeg ved det ikke, men jeg kan mærke, at den ruser nedad for mig. Så vi tager lige og spænder efter heromme, for der er sådan en fin lille spændingshåndtag. Jeg ved ikke, skal den strammes gevaldigt meget til før? Det er også en lille lampe, jeg har anskaffet mig her. Sådan. Jeg tænker, vi prøver lige at smide noget. Jeg bliver ved med at kigge ind i den skærm, der irriterer mig faktisk, men det er for at se, hvordan det ser ud det hele, og det er jo for sent. Jeg har ligesom valgt at gøre noget. Der er noget strøm her, og det fyrer vi lige om i mosen af den her. Sådan, og så tænder vi for lampen. Og den står på 1%. Hvis jeg så prøver at slukke den her over og se, hvad der sker ved det. Det her, det er 1%, og der er lige ved siden af lampen. Ja, den er godt nok lidt gullig. Jeg prøver lige at køre den op, og så prøver lige at se, hvordan intensiteten den udvikler sig. Så er vi på 5%. Og allerede der, ikke, så giver det et godt lys. Ikke? Det er jo faktisk lidt vildt, synes jeg. Og jeg kan høre fanen herinde, den arbejder. Nu prøver jeg lige at køre den op på 100%. Sådan der. Og så prøver jeg lige at stille mig ind foran. Og så er jeg altså bare smadret fuldstændig også. Det er jo ikke særlig godt, det der, Brian. Nej, men det jeg gerne vil prøve her, det var nemlig at prøve at trykke fanen fra, for så toner den ned. Og det den toner ned, det passer. Det den toner ned,
Jeg har sat mikrofonen herovre. Mamma mia, multibunder. Jeg står lige lidt underligt sted og meget oplyst, og det hele det... Jeg skulle have haft et større studie. Jeg skulle have haft en mikrofon på mig i stedet for. Jeg ved det godt, jeg har fuldstændig smadret det her. Det er helt grotesk gal. Der, ikke også? Og så står jeg her, ikke også? Og det er bare alt for kraftigt. Se, jeg går så ind og slår fanen fra nu her. Og det, den så gør, det er, at den falder ned på et niveau, der hedder det, der svarer til SL-60'eren. Og det var sådan set det, jeg gerne selv vil finde ud af. Hvor meget lys er det egentlig? Er det nok til at lyse mig op som person på en video? Og nu har I selv set, hvad det startede med. Nu har I set 100%, ikke også? Og I har prøvet at se 5%, og I har så ikke prøvet at se 10%. Det var måske en, jeg skulle holde mig til. Men nu prøver jeg lige at trykke fanen fra derovre, så den bliver tavs. Fordi hvis I synes, I kan høre... Hvis I synes, I kan høre fanen, så vil jeg lige prøve at illustrere, hvis den så bliver tavs. Og det er en af de ting, du kan med den her. Det kan du ikke med 60'eren. 60'eren larmer også en smule, tror jeg nok. Eller også sagde, at der var meget tavs, men der var ikke særlig meget lys på. Og jeg vil gerne prøve at finde ud af, hvor meget lys er der egentlig i den der. For den overvejer jeg selv at købe. Den holdt op, mit zebralys holdt op med at være i det her område her. Så det vil sige, at zebrastriberne, den takker ikke over. Den eksploderer, ikke? Lyset er ikke voldsomt skarpt, men det er et godt lys. Jeg synes faktisk, det er et knaldgodt lys. Og det kan I jo så også selv vurdere ud fra billedet her, ikke? Men det her er, når du slår fanen fra på 150 S. SL 150-2. Men jeg synes jo, det her, det er, det ser ud til... Altså, hvad jeg kan se herfra, over på den bitte skærm, så ser det her ud til at være et fint lys. Og jeg kunne forestille mig, at det her lys kan jeg også godt trække lidt tilbage. Og det vil jeg lige prøve. Jeg vil lige prøve at flytte lidt på lyset, for at gøre plads til mig selv herinde igen. Sådan der. Lad os lige... Jeg prøver lige med at trække magnet. Det er bare for at se, hvordan vil lysopsættet være, hvis det var, at jeg valgte at bruge en af de andre der. Okay. Og den er ikke i 45 grader ned på mig jo. Den er stort set i øjenhøjde med mig, og så lyser den ind på mig. Jeg har ikke ændret på den, jeg har bare skubbet den. Og det synes jeg faktisk, det kunne godt være lækkert det her. Og man kan altid tone den ned, og så kan man altid hæve belysningen ind i. Men jeg tror ikke, eller det tror jeg måske godt, men det kunne man måske godt. Jeg kan godt stå her tilbage og blive belyst. Det synes jeg egentlig er et udmærket lys det her. Og det er kun én lampe, ikke? Så skal jeg have en lampe til at stå herom for ligesom at fjerne det der skyggeværk, der det er der så ingen til. Nej. Og der står en lampe herovre, så det er den, jeg startede med at have. Det vil jeg ikke se. Nu laver den zebrastriber. Hov, den er gået i midten simpelthen. Jamen, jeg ved ikke lige, hvordan overledes jeg skal mosle med det her, men altså... Jeg kunne selvfølgelig prøve at tone lidt ned for den. Jeg kan prøve at give den max power og så videre og så videre. Men altså, den er en okay belysning, synes jeg. Det synes jeg absolut, det er. Jeg prøver lige at skubbe den her tilbage igen. Og så prøver jeg lige at trække den her ind igen, nemlig. Sådan der. Sådan. Se, nu har jeg så zebra-stribe ud over det hele på den her. Og det var fint nok, fordi det er jo sådan set... Hvis vi kører den ned på 50%. 50%, og så er den stadigvæk på zebra-stribe, det vil lige godt. 40. Sådan, 40. Det går ud på her, det er faktisk... Damn. Så kører vi den bare længere ned. Det er også lige meget. Vi kører ned på... Det er 10% uden fan. Og det er jo egentlig rimelig blæret. Vi kunne lige prøve at slukke... Jeg prøver lige at slukke lyset i studiet. Så har jeg kun det her store skrummel til at lyse mig op. Og hvis man egentlig gør det, og så sætter en... Altså hvis man har den til at køre på sig, ikke, så får du edderbrug. Ej, det er godt nok lækkert. Så hvis du tog den her, og så lagde op bag ved mig, ikke? Så får den lige pludselig også en indflydelse på dit look. Og så kan den jo sådan set... Ej, det er så ikke den med magneten. Nu skal den selvfølgelig bare hænge på en måde, så den lyser den rigtige retning på. Sådan er. Okay, så fandt jeg lige noget nyt der. Blæ. Og så med det her lys her samtidig, det her det er jo dejligt blødt og behageligt at se på. Og jeg bliver bare ved med at stå og kigge over på den skærm, for det er godt nok lækkert. Helt vildt, mand. Øj, øj, øj. Oh my god. Og mig, som har fortalt Kevin Pedersen, hvor mange gange han skal kigge ind i den lens der, mand.
Det er jeg godt nok ked af, Kevin Pedersen. Hvis du sidder og kigger med på den her video her, så er jeg godt nok noget ked af det. Men alt lys lukket, ikke? Det her, det ser da godt ud. Det er da fedt. Jeg kan lide det. I like on lige inde på facen der. Buah! Se, det næste, jeg så gerne ville, det var sådan set at prøve at give den her på, og så se, hvordan vi egentlig kan styre lyset med den her. For den har jeg ikke selv prøvet at have på endnu. Og det er også noget med, at... Kan jeg overhovedet finde ud af det? Der er måder at gøre det her på, og måder, og der er sådan lidt rigtigere at gøre det på. Og det er noget med, at du skal lægge den her ind mod sådan en sektion imellem de her pinde her. Sådan, så du lægger den ind der. Ja, ikke? Og så tager du den næste, og så lægger du den ind der. Den sidder altså, den sidder og flexer frem og tilbage, så det er jo sådan set rimelig syret. Og den har ikke rigtig samme indvirkning på at komme over i skærmen på jer, før jeg gør sådan der, så kan I se det hele igen. Så er lyset meget direkte bestemt på mig. Så det vil sige, at jeg kan gå ind og skrue mere op for lyset. Jeg står stadigvæk og kigger på den skærm der, og jeg er meget ked af det, men der er ikke noget at gøre. Og sådan vil det så se ud, når det er, at vi er op på, var det 40% jeg satte den på? Yes. Og så med det her direkte bestemt lys. Så det vil sige, at der er ikke noget spild i resten af lokalet. Der kommer ikke lys herover på væggen eller noget som helst, før jeg gør sådan her. Se, så kommer der lys ind på væggen. Og det er meget bestemt af, hvordan og hvorledes den her den vender. Altså, det, jeg må sige, det er de sidste penge værd, den der firkant her. Det må jeg ærligt tilstå. Det er lidt luksus, det her. Det er godt nok. Er du vimmer, mand? Jeg har sådan lidt, at jeg har sagtens kunne klare mig, og det kan man også sagtens. Man kan sagtens klare sig med det her, de her lamper, jeg har brugt indtil videre. Ingen problemer i det. Du skal egentlig bare have det her trepunktsbelysning, så ser du lækker og fantastisk ud. Men jeg må sige, uden at have set det på en stor skærm, så ser det altså lidt lækkert ud. Man kan godt klare sig med de små. Det kan man godt. Men der er bare noget over det her. Det er der bare. Det er helt vanvittigt. Er det en god investering? Ja. Altså hvis du bruger den til andet. Det er mange penge, hvis du kun laver YouTube-videoer. Eller kun, hvis du ikke tjener på noget. Eller ikke har et arbejde eller noget som helst. Så er det mange penge at smide i lys. Men det her, det er sprudt med lækkert. Og jeg er glad for, at jeg ikke har været op og skulle have fat i det der Aperture 120 Mark II. Eller deres D120. Jeg kan ikke huske, hvad de kalder den. Men det var fuldstændig lige meget. Og så er der deres... Jeg kiggede lidt på dem og sådan noget, og så dropper jeg hurtigt det igen. Og det er mange år siden, og de har sådan set ikke rigtig faldende i pris. Så kommer der så nogen som dem her, som faktisk laver noget, der matcher rimelig godt. Det må jeg sige. Det jeg er så glad for, at jeg ikke har gået hen og så skubbet 6.000 i en lamp, for at få det her look. Det er jeg. Hvad laver du? Hvad har du fundet? Den skal du sgu ikke spise for helvede. Er du sindssygt, mand? Er du crazy? Altså for helvede lille wuff. Så er der lille wuff i lækker lys. Sådan ser lille lækker wuff ud i lille lækker lys. Så jeg kan kun anbefale det her til dem, der har råd til det, og til dem, der ikke har råd til det, så skal I lade være. Jeg kan så også hermed se, at det er stærkt nok til at kan smide et fornuftigt scenelys på i forhold til fotografering. Der er den heller ikke dum. Og hvis vi tager og så skruer helt op for den på 100%, vil jeg også sige, at du kan til dels godt klare dig med den med 60'eren, SL-60'eren. Det vil jeg sige. Men igen, altså det er jo... Jeg sad selv og havde svært ved at vurdere ud fra videoer og skærmen, telefonen, som steg og faldt i belysning. Og, altså der er så mange ting, der spiller ind fra, hvor du sidder og til der, hvor jeg står. Hvad har jeg gjort i min redigering? Hvor meget har jeg hævet belysningen? Hvor meget har jeg ikke hævet belysningen? Og så videre, så videre. Så der er jo rigtig meget, der kan forandres imellem dig og mig til det look, du får. Men jeg som person var meget i tvivl, da jeg sad og kiggede alle de her videoer igennem med forskellige folk, som har lavet på det her lys her. Og nej, det er ikke sponsoreret. Det vil bare lige så det ud af verden. Så jeg selv smidt penge i det.
Og nu står jeg og siger til mig selv, at det synes jeg var alle pengene værd. Jeg tager også lidt billeder og synes, det er lækkert. Og der er intet af det, jeg tjener på, men jeg har bare samtidig haft den der savn til en ting, jeg kan folde sammen, men stadigvæk. Altså, der er 4 pinde i de andre lys her. Og så er der pærer og alt muligt, der skal afmonteres, før jeg bare kan komme til at pakke skidtet sammen. Her, der er det afmonteret lampen. Så det vil sige, at jeg har en lampe, et stativ og en softbox. Og softboxen er dup. Så røg batteriet herovre. Så er ikke batteri på den. Men så ved vi da i hvert fald, at den skal lægges til ladning. Så det er en god måde at finde ud af det på. Men anyways, anyhoos, anyhows. Til jer, der har råd til det. Til jer, der også tjener på det, vil jeg anbefale det. I stedet for at gå ud og få fat i en D-Mark 2. Og i forhold til det med videoen, så kan I så selv vurdere, fordi jeg har ikke taget og gjort, ligesom de andre, de siger, jamen, den har noget, den fanen har lyd. Ja, det har den. Og den er ikke aktiveret lige nu. Og så prøver jeg lige at slå fanen til, og så stiger den nok. Nej, den står på 50% uden fan. Og det er faktisk, allerede nu er det hårdt at kigge i forhold til det, der var før. Men ja, man kan jo heller ikke sidde med sådan en lampe her lige op i ansigtet, det er jeg godt klar over. Lad os prøve at gøre det realistisk, og så flytte den væk herfra. Sæt den over, hvor man vil bruge den selvfølgelig. Jeg prøver lige at stoppe optagelsen, og så prøver jeg lige at lave sådan en, og så slutter jeg den af. Okay. Godt. Jeg har prøvet at hæve den så meget, jeg kan herinde i mit eget lokale. Det her er din arms længde væk. Sådan der. Så vi... Wow, der var min hund. Det må du sgu undskylde, Kirsten. Sådan der. Yes, så kan vi begge to være her. Nu står jeg sådan, som jeg gerne vil stå i forhold til mikrofonen. Lidt væk og så op mod væggen, og lyset peger over på mig i en 45 graders vinkel, så højt som det nu kan komme. Så det er på, var det 50% med fanen kørende. Der er også en radiator, der kører herover. Eller ikke samme lyd, men de har samme volumen på lyden. Og den stod på 50 før. Det der er uden fan. Og stadigvæk på 50%. Så det er simpelthen det, og jeg må delen nemlig sige, det ser godt nok, det ser lækkert ud. Hvor godt det ser ud på video. Eller på den bitte monitor derovre. Så jeg er meget, meget spændt på at komme over og se det på et stort billede. Og nu skal jeg så lige sige, at det der, for første gang i den tid, jeg har kameraet, prøver jeg at køre i en flad profil. Det vil sige så en S-Log 3, CineStyle 3 eller sådan noget. Så jeg er ikke lige helt klar over det, men det vil sige, at jeg skal over prøve at lege med DaVinci Resolve, og det glæder mig faktisk også lidt til. Inklusive at det her, det spiller. Jeg har glædet mig rigtig meget til at få den lampe op at stå, og så se, hvad den egentlig kan. Hvad er det egentlig, de andre YouTuber har, som jeg ikke har, og hvorfor er det så fedt, det de har gang i. Og jeg må sige, det sparker mos. Af det, jeg kan se på den bitte skærm der. For det ser meget dejligt blødt og behageligt ud, og den er en armslængde og en håndflade væk fra mig. Og svarer det til en meter, det ved jeg ikke. 180. Og det kan I så ikke se. 180. Det hjælper ikke noget. Kirsten, gider ikke rende ud og hente en tommelstok ude i værkstedet? Nej, hun er død som sild. Så det, jeg må stå og sige, jeg slukker videoen nu, og så lader jeg andre få livet tilbage, og så kan jeg stå og beundre det her i en halv time for mig selv, for det er fascinerende. Det er jo den danske brumbasse, mit navn er Brian. Tak fordi du kiggede ind. Hold den flyvende.